så er vi i gang med den femte kamp i landskampen mod Danmark-Sverige. Der står PT 2-2, så vidt jeg er orienteret. Er det ikke rigtigt, Olli? Korrekt, så det er den afgørende kamp. Det er skæbne kampen mellem Danmark og søsterlandet. Og Sverige, hvor de stillede med selveste forsagen, som vi desværre ikke kunne klare. Vi tabte både 2-2 mod ham, og så 1-1, hvor vi stillede Arnold op mod ham. Selvom han slog sig godt, den gode Arnold. 2-0. Ja. Men han spillede godt første game. Meget lang makro-game. Ja. Men trods han er bare der. Den lige den tak bedre. Og det er playoff-kampe, så, og det her det er den bedste af tre, så den der vinder, den af de her to spillere, der vinder her bedste af tre, så går vi videre til, hvad er det så, 8.-delsfinale, eller hvad fanden? Ja, jeg spørger mig, men nu kommer vi i gang. Går vi egentlig videre til? Yes, og du, jeg er pisse syg, så det er en set besæt, så det kommer ikke til at så lang tid, Olli. Det kan det, kommer, det kan det, komme til, det kan jeg også. Det er ikke så lang tid, altså. Det kan variere i tiden, men jeg synes, vi skal introducere vores spillere. Vi har den røde søk her, Wolf Sierra, hernede i venstre hjørne på Daybreak. Hans modstand, det er INF Sordoff fra Sverige. Han er den blå søk, og han spawner heroppe højre hjørne. På og denne fantastiske sommer- og torsdag aften. Det er der skulle godt være. Ja, det er, solen har skinnet hele dagen. Og så man ikke kan komme udenfor, fordi man har 5 kilo snot i læsen. Ja, altså her oppe nordpå, der blæser en del, men det er meget dejligt vejr. Ja, det problem har vi faktisk ikke så meget i østkysten. Jeg er vant til at komme ud i vestfra, hvor der blæser det rigtig meget. Uh-huh. Altså, de er ingen ekstraktortræk fra nogen af dem her. De kører begge to Nine Overlord. Ja. Og så lige med hensyn, hvis der er folk, der ikke er helt inde i CPZ metagame. Der er to ting, man gør. Enten så går man efter hurtig speedling, og så expansion. Eller så går du head first ind i speedling, bending defense, eller hurtige roaches. Og så er der eventuelt andre early pools, og, men det har vi ikke set noget af det her game. Men begge spillere, de tager den her gas på 14 supply, ja. Så de går efter en speedling expand. Så bliver spawning pool nok smidt ned lige omkring 15. Ja, 14-15 stykker standard. Og den kom der fra Kiara, og der fra... Ah, så der han, er, ja, han er lige lidt langsommere. Han var lidt hurtigere med gassen, og lidt langsommere med hans pool, men altså... Sådan er det mange gange faktisk. Stille og rolig her på GSL Daybreak. En søg vs. søg på Daybreak. Man kunne meget, meget nemt løbe forbi hinanden med ens herre på, de her, på det her map. Ja, der og dog, der er egentlig... Der er kun to forskellige veje, man kan gå jo. Men igen, ja, man kan nemt løbe forbi. Og der, hvor du egentlig helst vil placere din overlord, jeg tror, Kiara, hans første overlord, er undervejs om bagved Sort of Natural, men lige der ved rampen, hvad du kan prøve at sætte på mit vision, der skal du altid have en overlord på Daybreak. Fordi så kan du se, så snart han rykker ud med en her. Jep, der er lige op med den her ventilator og sådan lidt. Ja, og der kører Sort of også lige hen med hans tror, og hvis ikke han kører hele vejen ned til Natural også, ligesom Kiara gør. Ja. Ja, jeg foretrækker at have min, sætte min første overlord hen bag hans Natural for at se efter expansion timing. Ja. Og eventuelt senere gas timing, fordi det er så vigtigt, hvis du vil spille macro play. Og så min anden overlord skal over på den her over rampen. Og de tager begge to alle deres folk af gas, så snart de har ramt 100, så der er begge to på 0 gas nu. Og begge to laver deres hatchery. Yes, sir. Jeps, det er bare for at få det her hatchery hurtigere ude. Så er spørgsmålet så, om de vælger at sætte folk tilbage på gas. Det er mest sikre at gøre, fordi at uden gas kan du ikke få beningen næst. Og det er ret svært at defend gas units i ZVZ uden rigtig selv at have gas. Er du skålet ned, Waggy? Hvad? De vil spørge mig, om du er sådan skålet ned på mappet. De, de siger bare, at det ser underligt ud. Det er bare Hjalte. Det er sikkert det, der du snakkede om. Det her lægger jeg sgu ikke mærke til. Ja, fuck det. Altså, man kan se, hvad der foregår. Og de her links, de danser lidt. Men det er Sordoff, der har initiativet nu. Det er ham, der er lidt i angrebsposition, og Kiara, der forsvarer. Så er det om Kiara faktisk. Ja, men han laver 12 circlings nu. Kiara, han havde speed først, og der er ikke så meget Sordoff at gøre, men nu har Sordoff fået sin circling speed. Han laver... Han droner bag det her. Ja, men der kommer altså rigtig, rigtig mange circlings fra Kiara lige nu. Ja, jeg ser lige to circlings, der prøver at gå op i Kiara's main, men der sker rigtig noget ved det. De trækker tilbage ind, de hoser noget. Det man gerne vil, det er at sende en enkelt speedling ind for at se, om han har banelingen eller roach warning ned. Det er der ingen af spillerne, der har gjort so far, men jeg tror faktisk måske ved... kan han nå for den der hatchery ned? Nej, Kiara, du skal gå efter hatchery i stedet for. Ja, gå efter hatchery, du skal ikke gå efter de her queens. Nej, det kan hun ikke igennem.
Det er det elendige decision making. Han kunne have fået det hatchery her, fordi lane countet, det er så lavt. Ja, men han producerede lige 14 speedlings nemlig, men ja, han kunne have sagtens have fået det her hatchery ned. Bare se på den tid, han brugte nu, der fik han noget på halv liv, nu mister han alle sine links. Han kan få en queen nu, og det er ret stort, fordi så kan Sorter fik holde lige med Kiara i production. Faktisk havde han circling, han får en queen mere. Han får en queen til begge queens og noget nu. Spine crawlers. Spørgsmålet om de her reinforcement circling, der kommer fra Sorter, de kan gøre noget ved det. Det er ren circling battle lige nu, de producerer begge to kun circlings. Og igen, det her Sorter, han har ingen queens lige nu. Inject, han kan slet ikke keep up med production. Nej, jeg kan se den her lange, lange linje af circling. Jeg lige bare circle ned. Sådan! Jamen, jeg trukker drones for sort of the Danish power. Du er det. Fucking Kiara. Bare lave ling, ling, masse ling. Lad os se, om sort of han bitcher lidt. Det kunne man godt finde på. Bare fordi man kunne lave links, men det er en meget, meget god strategi mod søg. Masse ling. Hvis ikke han opdager det i hvert fald, og kunne se nu her. Kiara, han overvælder ham simpelthen bare med circling. Der er ikke så meget at gøre. Jeg tror, der er bare han lige på game. Ja, han gør ligesom Kiara plejer at gøre. Er det super nu? Jeg bliver lige... Sådan, 1-0 til Danmark. En til, så er den hjemme, så har vi slået Sverige. Og det var der vist ikke så mange, der havde forventet, inklusive Wacky. Så sådan noget. Ja. Og endnu gang skal vi byde velkommen her til den sidste kamp i Danmark vs. Sverige. Bedst af 5 spil. Men, og der står PT 2-2, så det er alt op til Wolfs Kiara her til sidst på Cloud Kingdom. Han har allerede vundet et spil imod Sort Off, det svenske håb her i det blå hjørne. Og vi har vores egen forsvarer, de danske farver, Mr. Rød, helt op i, ja, hvad bliver det, højre hjørne på Cloud Kingdom. Og han imponerede ret meget med, okay, jeg ved ikke om det egentlig var den bedste circling mic, for vi har set, men det virkede da. Jamen altså... Altså Sort of han lavede sådan lidt den fejl, mange søgplads gør. Det er sådan lidt en begynderfejl faktisk. Han ikke nok helt har lært, eller bare han slippede et eller andet. Det var noget forkert, men ja. Det er det, man lægger pres på. Så presser man jo modstanderen til at lave circlings, og så droner man bag det for at komme foran på drones. Men han reagerede ikke til den reaktion, han tvang modstanderen til at lave. Så han var ikke parat til alle de circlings, der kom. Nej. Det er det, mange folk dør på CFZ, fordi det er, som Danerne siger, det er sådan en form for barberblad, du går på. Hvis du kommer lidt fra siden af, så dør du bare. Og lad os håbe, at jeg sidder bare og krydser fingre for, at Kiara han kan hive den her hjem i 2 spil. For vi ved godt alle sammen, hvis han først taber en kamp, så tilter han Kiara. Her er han lidt Aydra-agtig. Vores gode Kiara. Han er altså ikke god, hvis han har tabt et spil. Ej, det, han er en rigtig Aydra. Ja, det er han i den danske Aydra. Og lad os se, om... ikke han kører hjem. Vi så lige rankings herinde, vi gik i gang. Sordorf, han ligger, altså, jeg tror han ligger top 50 Grandmaster lige nu. Men det er selvfølgelig den helt nye Grandmaster, som Olli også lige gjorde opmærksom på. Så den er ikke helt faldet til ro endnu. Jeg ved faktisk ikke, hvor Kiara, om han overhovedet ligger i Grandmaster. Han har ikke spillet eneste ladder game den her sæson, så nå? Han ligger ikke engang i Masters. Han var high Masters med over 1000 point i sidste season, men det tæller jo ikke den her season, når han ikke har spillet. Jeg tror, han spiller på en eller anden account. Det går jo også stærkt ud fra. En god Kiara kan godt lide at smøfle lidt. Ja. Der var på et tidspunkt, der påstod han havde 3 accounts i Grandmaster. Man. Altså Baby Knight, han har 2. Så. En med Taron? Nej, han har hans, den der hedder Isahara Baby Knight, og så ja. AL Baby Knight. Men Baby Knight, han er Baby Knight, så. Han er Protoss. Ja. Alle kan få 2 accounts i Grandmasters med Protoss. Ja, det er nemt. Bare se på Arnold. Ej, nu skal vi være. Arnold, han er dygtig spiller. Lad os se her. Nå, ja. Det er det der, hvor de placerer... Næh, hvor er det bedst? Den gode placering til Overlord? Jo, det er sådan lige der, hvor Sorlof han... Eller flyver han videre, det gør han vist. Og igen ser vi Baneling næsten her gang. Fra Kiara. Det kan blive slemt. Jeg tror muligvis, han blev mærke til, at der ikke var nogen form for videre gas fra Sorlof sidste game. Og det har set ekstremt mange af de svenske Zergs gøre. De vælger bare at gå på 100 gas, og ikke mere. Det er i tilfælde 104, men er godt det samme. Og det straffer sådan nogle early banning timings her, hvor du går efter banning næst. Det er i hvert fald meget, meget tidligere. Han skal have gjort noget skade med det her, fordi ellers så kommer Sorlof meget, meget langt foran på økonomien. Men det er lige det, han har allerede spillet spinecaller ned, så han skal fokus de her banings ned. De må ikke få lov til at komme ind i middle of line, fordi så er han færdig. Den gode Sorlof.
Men Kiara, han gider simpelthen ikke lang spil. Ikke lang søg med søg. Nu gør han det den her gang. Han går efter det der hat-trick. Jeps. I øjeblikket, det her, det er faktisk en forkert beslutning i lige PT. Han får den der overlord ser banelinksene. Ja, men det er rigtig godt skavlet egentlig. Men den der hat-trick, den går ned. Den tør han sgu ikke sende ud. Ej, det går ned. Det ja, er sådan der. Men han har ikke selv expandet endnu, Kiara. Nej, han har ikke minderholdsene. Jeg ved ikke lige, hvad hans plan er. Nu kommer der en drone, nu tror jeg, han ekspander. Ja, han ser, altså, hvor lang tid han kan contain sin modstander i. Ja. Fordi sort of, han tager stadigvæk ingen gas ind, så han vil kunne contain ham i lang tid, men... Ja, men han fortsætter med at lave droner, så når han får sin expo op herude, så kan han bare lave en rimelig vild transfer, og så få en god økonomi på to. Men der er godt haft mange circlings. Fra Kiara, han har 25 ud af 10 circlings. Tre firing cross ned for sort of, så der er ingen måde at bryde det her defense på, mindre han kommer op med 8 banelings og smadrer kommer queens. Han ikke igennem. Det kommer han sgu ikke igennem, du. Men han holder sort of på en base. Det er rigtigt, og det er også lidt sådan planen om det her. Og han er oppe på næsten 200 gas nu. Kiara, hvad er det? Voaches, han har tænkt sig at følge op med, eller tænker han til lære at lave muta? Jeg ved det virkelig ikke, altså. Jeg er lidt busy med at forklare folk hensyn til oplysningen. Wacky har travlt. Wacky skal multitask. Det er godt. Åh, han forsøger at stille og roligere. Du kommer ikke op. Han kommer faktisk op, og de banelings her, de kommer med, og der er ingen af dem, der detonerer for sprængt. Det her, det er skidt. Eller er det? Jeg kan ikke se noget. Jeg ved ikke, hvem der vinder. Han får det tilbage. Nej, de har så lille liv. Men, han dræbte kun to banelings. Og sort of, han holder faktisk det her meget fint. Ja, de har så lidt i liv. Fuck. Der skal to banelings til en drone. Ja, han ramte godt nok med to banelings, men der er ikke alle sammen, der blev ramt af begge splash. Så har de 10 i liv. Dammit. Men, Skinkel, de er faktisk på even drone count. Sort of foran med 3 styks. Men Kiara, han har den her base op. Men nu kommer det her circling counter attack fra sort of. Han er i gang med at lave defensive banelings nu. Det har han brug for. Han har brug for rigtig god baneling control nu, fordi han har ingen... Spines, ligesom Solov har. Ja, men ja, jeg tror, at det bliver, fordi hvis han fokusfejer de her banelings, så kan han have cirklingsene bare voldtage de andre links. Så han kan selvfølgelig takke fra de her drones. Ja, han går direkte efter droner. Kan han fejle dem? Der er 4 kommer op, men der er 2 cirklings, der er en spinecrawler. Og der er faktisk en spinecrawler nu. Ja, men lad os se, får han drop en enkelt, så han får ikke en... Han går altså tag den ene drone overlever med et liv, men han får godt nok dræbt den anden. 2-2 i workers. Hvordan ser unit count ud? 25-26. Der er 10 circlings. Der er ingen units lige nu på banen for sort off overhovedet. Ja, men han har 3 queens og 2 spines. Og masser af spines, ja. 3 spines faktisk. Jeg ved ikke hvad. Er der 3 spines? Ja. Det er en dæk. De 2 queens, der er så store, de dækker. Ja, der kommer han ikke igennem. Han spiller meget, meget defensiv sort off, så Kiara, han skal sådan bare drone for hårdt op nu. Og mod, hvad er det? Sort off har en tredje base. Jesus Christ. Og Kiara, han ser det, men han gør ikke noget ved det. Hvad sker der for det? Det ved jeg heller ikke. Den jeg tror muligvis, at han vil ramme ham med en roach-timing ham lidt. Vi kan se, at han får roach-rollen. Ja. Og han har også savet en masse gas op. Jeg tror, han begynder at save minerals op. Ja, han får 2 overlords, så han har supply til at lave en masse. Og så vil han ramme ned og straffe den her tredje base. Nu føler han sine spines. 2 af sine spines er for at beskytte den her tredje. Jamen, jeg tror, det er det, der går igennem Kiaras hoved nu. Det er, at han tænker, han har lige investeret så mange penge i et hatchery, der ikke kan betale sig ind, og han ikke engang kan, han kan ikke bruge det til noget. Han kan ikke producere ud af det, eller, og han kan ikke få saturation fra det, så det er bare 300 minutter, der sidder og så fast. Der er timing på 3-4 minutter nu, hvor Kiara han kan slå til. Og jeg tror, det er præcis det, han vil. Sortoff ikke rigtig skulle have så meget, men han er altså også begyndt at producere voltage Sortoff, og er i gang med at få plus 1 til og går lære nu. Ja, altså... Jeg ved ikke helt det... Han skal ramme hurtigt, Kiara, hvis han skal... Ja. Jamen, han mover også ud nu med... Er der 10 roaches her? Ja. Det er der, man kan forsvare det hele, sort of. Ja. Det kunne man godt være lidt i tvivl om, og sort of lækker. Ja. Jeg vil sige, de lagspikes, der er lavet, det har ikke været for min computer. Nej. Det er der sort of. Det er ikke svindt. Også i dag. Kiara. Der begynder at komme rigtig mange roaches fra sort of nu. Ja, hvis han kan komme ind med alle de her banelings her på roachesne. Der skal være 8 banelings til en roach eller sådan noget. Ja, men så snart de bare de står så klumpet fint sammen, som de gør der, så er det sådan set fint. Der kommer sådan en god der. Ja,
Og hvordan ser det ud med Arlinga? Gør det færdigt! Gør det færdigt! Du skal ikke stå lige med den fucking spine! Hold, du ligger ind! Jamen, det er en. No problem. Han er synes jeg har det i øjeblikket, der er speedling reinforcements på vej. Jamen, der er 10 søgninger, 6 votes fra Stordorf her. Men han får dræbt drones lige op, han dræber de drones her, og han er sådan kildet sig ind imellem production. Alt der kommer ned fra den tredje base her, det kan ikke komme ind og join. Så han har teknisk set en elendig position, tror jeg, i øjeblikket. Skal der? Nej, lad nu være med at rykke dernede, for fanden, rykke nu ind i main! Gå efter main, eller... Hvad laver du? Jeg har for helvede, hvis du tager det her, så tager jeg København og slår dig. Ja! Eller heldigvis. Ja! Danmark er videre. Yes! Sådan! Go fucking Danmark! Shit. Jeg har mistet mine penge. Yes, sir. Uhuh. All hail. Ja, og hvem vandt mere? Ævekanden og Cupcake. Sådan, Danmark er... Vi er i hvert fald gået videre. Jeg ved ikke helt til hvad. Ved du det, Olli? Hjalte. Hjalte, hvad er vi gået videre til? Folk må spørge Hjalte i chat, hvad vi går videre til, men